Hej så alle sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne vise jer min gamle computer. Nå, den ser dum ud. Det er fordi, jeg har ikke den har autofokus, og ikke den er dårlig kamera. Nå, men lige meget, men jeg vil gerne vise jer min gamle computer, som er en Asus M50S serie. Og jeg må faktisk indrømme, at den her computer er rigtig god. Den havde alle de gode ting i den, og jeg tror, jeg købte den for en del år siden. Ja, det var en del år siden, jeg købte den i hvert fald, og nu har jeg bare sådan prøvet at så skælde den ad, fordi at det gik i stykker for nogle for nogle år siden den gik i stykker, fordi at strømmen på den her, den, eller hvad hedder strømmen, som ligger bag her, den gik i stykker på grund af at opladeren var en idiot, og opladeren, den ikke gad at oplade ordentligt, så var den i stykker, og så endte med, at hele det her om bagved, det brændte faktisk, og jeg mener seriøst, det brændte, og man kan se, der er et kabel her, ikke, som går hen til her, og mit input til strømmen, den er her, som fik det til at brænde, og man kan faktisk godt lugte brand, eller hvad hedder det, brændte endnu. Da jeg spurgte IT-manden for de år siden der, hvad der skete, og så sagde han, at det var motherboard, der gik i stykker. Og det, jeg må indrømme, det tror jeg ikke helt på, at det var, det var ikke helt det, der gik i stykker. Det var netop, jeg tror nemlig, det var det her kabel om bagved, jeg viste lige før, jeg tror, det var det, der gik i stykker. Så, men i dengang var jeg ikke særlig erfaren med det hele, og det var eksamenstiden, så jeg kunne ikke gøre noget. Men man kan se her, at også har jeg skilt ad selvfølgelig, men og garantien var jo gået, så jeg kunne ikke bruge det til noget som helst. Men man kan se, at jeg har wifi'en her, og så har jeg bare skilt det hele ad. Han sagde, at motherboardet gik i stykker. Selvfølgelig så er alt det her, det er motherboardet. Også det her, det er også motherboardet. Skal vi se. Og jeg har taget harddisken af, så jeg har fået reddet harddisken. Man kan se her. Som jeg fik reddet. Og nu har jeg også den her stik her fra Sandberg af. Sådan der. Fra Sandberg, som konverterer fra den her stik her ind til USB, så jeg så kan putte den på computeren. Man kan se her, det her der beholderen til blæseren, som er her. Jeg må indrømme, jeg har bare taget de forskellige ting ud, fordi at jeg ledte efter en bestemt ting, da jeg tog alt det her væk. Det er netop Bluetooth-enheden, og den kan jeg ikke lige umiddelbart finde. Jeg har prøvet at søge på nettet efter det, men jeg kunne ikke helt finde ud af det, hvad det var. Men en anden ting, jeg fandt, det var faktisk grafikkortet, som I kan se her. Min ATI Radeon grafikkort, og den er mega nice. Computeren, det var genial, det var en af de hurtigste computere, men det var også ekstremt dyr. Men på grund af strømstikket, det var idiot, så virkede den ikke. Så ja. Og lige nu, så ved jeg faktisk ikke, hvor den er henne. Altså, og hvis jeg har nogen idéer om, hvor den kan være henne, så skriv endelig til det. Skriv endelig ned i beskrivelsen, hvis I ser den. Jeg vil helst ikke gøre mig klog på bærbar, men fordi de er så anderledes ind fra stationæren. Men jeg har en suspektion om, at en af de to her, det er jeg tror faktisk, det er den der. Det er CPU'en, og grafikkortet var der, som vi så før. Og de her, det ved jeg ikke helt, hvad skulle forestille at være. Men det kunne faktisk godt være den her. Jeg tror, det er den her, der er Bluetooth-enheden. Men ja, det var bare lige en hurtig video. En hurtig V-log, mini V-log, jeg vil lave. Men hvis jeg kan se, om hvis jeg kan se, hvor den er henne, så siger jeg endelig til det i nede i beskrivelsen. Og så håber jeg, at jeg kunne lide den her mini V-log, så vi ses den næste gang.